får vi lige mine søde kaniner med igen. Isabella og Annemette. Isabella, det er hende den lyse, og Annemette, det er hende den mørke. Nu ved I det. Og husk at være meget sød og flink til at like alle mine film ude på YouTube. Mine to kaniner, Isabella og Annemette. Og I skal like den helt op på 2.000 likes, så vil jeg blive rigtig meget glad, hvis I gør det, når det er, I får tid til det. Og det er bare så, I ved det. Så nu ved I også det.